Det er ganske enkelt. Lyd, lær og forstå. Meget kort. Du kommer ind, og det er godt råd det her, og lyt nu til, hvad jeg siger til dig. Og brug det, og tag det til dig. Og der bliver holdt kæft, mens de voksne snakker. Snotvalg. Og lyt til, hvad jeg siger. Og husk det. Og mærk mig mine ord. Det er Lassen, i egen høje person, der snakker nu. Du kommer ind på værelset. Som så vanligt. 2 ispiskende kolde bestiller du. Dem får du. Godt. Du sonderer dig til regnet. Og husker, for ikke altid, aldrig siden ryggen til. Der kommer ind med en flaske, der kommer ind med en kniv. Eller en skør kælling, hvor din ven har sms'et, hun var en sum og giver dig en flad. Det er jo sådan noget humor, vi kører. Det kan ske. Men pointen er så, kommer der en eller anden idiot over og siger, lad os lægge af. Så siger du til ham, det kan du godt. Til hver en tid kan vi lægge af. Men, taber jeg, så får du så en højre skøjt du på dit kæbeben, så du trækker dig. Og din næse, den sidder over på den anden side af genen, og du vil ønske, du aldrig nogensinde er blevet født. Så det er meget vigtigt at pointere, at fuck alt det der træk på, og det der med, at jeg er stærkere end dig, og jeg kan tage dig i læggarmen. Det skal aldrig lægges i glemmebogen, at man altid kan få sådan en på snorten, så man aldrig glemmer det. Det er bare det, jeg lige vil sige. Og prøv at derude, unge mennesker. Godt råd fra en gammel rev i feltet.